Hejsa, jeg hedder David Bak, jeg er bosat i Randers, og i mange år der er vi jo vant til at tage på ferie i det nordjyske, op ved Tårnby Strand, som ligger lige syd for Hirtshals. Helt tilbage fra jeg var barn, havde jeg vant til at komme derop hver sommer, forholdsvis på grund af alle de dejlige naturoplevelser, vi kan få i området. Og der har været Mårup Kirke, som vi kender rigtig godt fra nyhederne blandt andet. Så er der jo Skagen og Sandormen. Og så er der Råbjerg Mile, som for mig er noget meget specielt. En vandreklit, som langsomt bevæger sig længere og længere ind i landet. Tilbage i 1978, der fandt jeg den her. Jeg var 2 år gammel og kravlede rundt i sandet. Og jeg synes, det var sjovt at lege i det sand. Det er jeg sikker på. Jeg synes stadigvæk, det er sjovt at gå en tur i Råbjerg Mile. Men jeg legede også med den her sten, som... Dengang tænkte jeg nok ikke så meget over, at det var mystisk, at der lå en sten ude midt i alt det der sand. Men allerede på det tidspunkt var min far meget interesseret i mineraler og fossiler, sten med krystaller, og han tænkte, det virker mystisk. Så han samlede stenen op, og da han samlede den op, blev han klar over, at det var vist ikke en helt almindelig sten. Den er forholdsvis tung, og det skal vise sig lige om lidt helt præcis, hvor meget den vejer. Vi laver nogle eksperimenter i dag. Vi skal prøve at se, om den bliver påvirket af magnetisme, og vi skal tjekke, om den påvirker et kompas. Og så vil jeg lave et forsøg, som viser helt præcis rumfanget af stenen, så vi kan regne dens totale massefylde ud. Den har ligget hjemme i gemmerne i mange år i min fars samling, og for cirka 10 år siden fik jeg lov til at få stenen hjem i min egen samling, da han syntes, det var mig, der havde fundet den, så skulle den også ligge i min samling, som på nuværende tidspunkt består af over 100 forskellige mineraler fra hele verden. Jeg har i mange år forsøgt at få kontakt til videnskaben for at få den undersøgt, men de siger alle sammen ud fra billeder, at det er ikke en meteorit. Det er en jordskabt sten, og så er der måske lidt krystaller noget på. Så det har været en stor opgave for mig at finde ud af, hvad er det her helt præcis. Er det eventuelt, som jeg formoder, en meteorit, som er kommet ude fra universet? Eller er det bare en dum sten med nogle små, fine krystaller i? Vi laver eksperimenterne her de næste 30 minutter, og senere i dag, så skal vi ind og have den skåret over, som jeg har fået at vide, skulle være den eneste mulighed for at kunne definere, om det her rent faktisk er en meteorit. Så vi starter.